85, ne? Jernlund Maskinstation. Det er en Svink 936. Jamen, det er 79.30, mand der satte svinhjul på til klokken 3 i natten, i håb om, at det bare var det fedeste af det fede. Så må vi se, om Jens han skal have gravøl, sejrsøl eller bare en flad. Vi kan få ændret på det her. Det kommer René Andersen af hans Find 720. Hvis han vil have en tredje plads, så snakker vi 71.2. En anden plads, så er det 74.5. Så skal han op på en første plads. Så skal han altså ud over drengen med de røde bukser på de 79 meter. Ja, så vi starter på loften i standard klasse 6 her med Rune Christiansen. Case 3-10'er. Så må vi se, om han kan komme et godt stykke ud af presse feltet.
Jonas Hansen afsted her, John Deere 8530. Ja, umiddelbart, så tror jeg, vi skal have gang i noget sladegearing, for det der kører det. Vi lige ud på 146,6, og så har vi fået en mere sted her. Nu bliver jeg simpelthen nødt til at skære fat i nogle papirer, for jeg aner ikke, hvem det er. Jeg kan sige så meget, at det er noget fedt i hvert fald. Så meget kan jeg da sige herfra. Vi var Ronny afsted her i hans 9.39. Så mangler vi faktisk kun at trække tilbage traktoren Steffen Petersen. Vi fik Jeppe Larsen i Valtræn ud lige før på 109 meter. Jamen vi får Steffen derved, jeg tror også han passerer de 110, det er sådan rimelig meget sådan ud. Så har vi altså fire mand, der skal køre om.
Samtidig har vi en forespørgsel til lille Henrik og Mikkel. Jeg er lidt sur, der har brugt så meget tid. Jeg har fået at vide, at Henrik er ligget at skrue hele natten og slæbt lortet op på en blokvogn. Og ligget at skrue heromme bagved, da de endelig kommer op. Og så bliver man nummer to nede fra. Jeg vil satme have det dårligt, men det er sgu også synd for ham, når der er så meget energi. Nu lige skulle få den lange kæde. Så meget heldig, vi ikke nåede at få den i standardklasse 5, så var lille Jens blevet meget ked af det dreng. Så det er heldig, vi først venter på den til nu. Ja, så er det lige slut for Jonas. Steffen Petersen er stadig her. Lige Torslunds glas. Ja, når vi er færdige med de to traktorer, så vil det være noget præmieoverrækkelse, så den præmieoverrækkelse, vi kommer til at foregå op i midten med øgevognen op. Så har vi sidste manden afsted her, bliver stoppet.